Goddag alle sammen, og hjertelig velkommen her til Horsens Kunstmuseum. Det er mig en meget, meget stor glæde at byde så mange mennesker velkommen her til vores nyårskur i år. Det var første gang, vi gjorde det sidste år, og vi blev egentlig lidt glade for at holde den her nyårskur. Og selvom det kun er anden gang, så synes vi faktisk, det er blevet en tradition. Og vi er i hvert fald overbevist om, at vi vil også gøre det til næste år, så bliver det en rigtig tradition. Vi vil se tilbage på det år, der er gået, og vi vil se frem på det år, der kommer. Og der skal ikke have tvivl om, at vi glæder os voldsomt meget til de udfordringer, der ligger foran os i forhold til 2020. Traditionen tro har medierne været fyldt med historier om besøgsrekorder, eller nedved og næsten rekorder. Vi kommer desværre ikke til at se sådan nogle rekorder i forhold til Horsens Kunstmuseum, når vi ser på 2019. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg heller ikke 2020 vil bringe de store rekorder. Men måske i 2021, for der skal ikke have tvivl om, at vi har store ambitioner her i huset. Men vi må også konstatere, at med de ressourcer, vi har, og den eksterne støtte, vi kan mobilisere i løbet af sådan et år, så må vi koncentrere os om og fokusere på at give vores publikum nødvendige, erkendelsesudvidende og kvalitative oplevelser. Og ikke store, spektakulære udstillinger med den meget brede appel, der er baggrunden for de rekorder, vi ser på museumsområdet. Vi tror på, at kunsten sagtens skal stå alene, uden alt det, der netop også følger med den type udstillinger, der skaber publikumsrekorder. Men på en central punkt er vi ovenud godt kørende. Og det er på udvidelsen af vores samling. I 2019 har vi erhvervet ikke mindre end 16 værker med en spændvidde, der går fra helt små akvaranter til en meget stor installation af Martin Erik Andersen, som vi præsenterer her inden for den næste måneds tid. Årets første erhvervelse var to værker af Christine Overvær Hansen. Og det var ikke fordi det var en kvindelig kunstner, men fordi det efter vores opfattelse er kunst. Og det er sådan set det kriterie, vi arbejder ud fra, når vi indlemmer værker i vores samling. Kønskvotering er en kunstig størrelse i forhold til at sikre vores kulturarv, sådan som vi ser på det. Jeg ved godt, det er et brandvarmt emne, men vi har altså taget den beslutning, at vi er et kunstmuseum, så vi køber kunst ind, og vi er dybest set fuldstændig ligeglade med, om det er mænd eller kvinder, der er skabt. Vi har været værker Emil Westman Hertz, Erik Fransen, Anne-Marie Plov, Nick Theobald, Mille Kalsmose, Gudrun Hasle, Michael Kvium og Inge Lars Møller. Og som I næsten kan se, så er der næsten kønskvotering, men det er ikke noget, vi har gået efter. De erhvervelser har kunnet lade sig gøre via en skøn blanding af vores egne midler og med værker, som vi har erhvervet med støtte i Carlsbergfondet, Slotts- og Kulturarvsstyrelsen og gaver fra private og fra Statens Kunstfond. Jeg kan allerede nu afsløre, at 2020-tegnen tegner til os blevet rigtig godt. Vi har lige modtaget tre værker i Fransen på forvaltetiden, og ellers så vidste vi, at Statens Kunstfond ville skænke os værker af Christian Lemmerts, Kirsten Ordved, Troels Hørsel og Martin Erik Andersen, som ankommer til museet i løbet af foråret, hentet hjem fra de steder, hvor Statens Kunstfond har haft dem uddeponeret i en årrække, men nu er de så nu blevet en del af vores samling og indgår i vores samling. Her lige før jul gik det op for mig, at vi faktisk i 2019 havde passeret en magisk grænse. Min første erhvervelse foregik i 1984, og det var et værk af Niels Steen Knudsen, En god dag at dø 2. Det fik inventarnummer nummer 466. Den sidste erhvervelse i 2019 var et værk af Lars Nørgaard. Den fik inventarnummer 1487. Med andre ord, over 1000 inventarnummer er samlingen vokset med siden 1984. Og bag nogle af numrene gemmer der sig en række værker. Så vi har en fornemmelse af, at det er noget med i retning af 1900 enkeltværker, som samlingen er blevet udvidet med her i de sidste små 35 år. Man finder næppe noget som lige et museum, der når disse højder. Det er måske en rekord, der både kvantitativt og kvalitativt er værd at bemærke. Kigger vi frem mod 2020, kan vi konstatere, at vi starter allerede i næste uge på næste lørdag, at der findes en på den første udstilling, vi har. Det er Lærke Lautas, som viser udstillingen De Solde. Derefter følger i foråret en udstilling med den amerikanske street art kunstner Phoebe New York, en kunstner, som Julie fandt under et ophold i New York i 2018, og som vi siden har forsøgt at få etableret en udstilling med. Det arbejder vi ret intens på i de måneder her, og det er en udstilling, som
bliver lidt anderledes, end det vi plejer at gøre, fordi den kommer ikke kun til at finde sted her i huset, men den kommer selvfølgelig til at udbrede sig ud i bybilledet, i og med, at vi handler street art. Sommerudstillingen er jo traditionelt set en periode, hvor vi viser vores samling. Men vi har ikke helt styr på, hvor meget Phoebe i New York kommer til at fylde, så derfor er der ikke taget beslutning om, hvad det kommer til at være. Kigger vi hen mod efteråret, vil vi få besøg af en af de rigtig gode gamle kendinger her i huset, nemlig Christian Lemmers. Dengang i samspil med hans afdøde svoger, Norbert Davos, så det bliver en billedhugger og en maler, som sætter hinanden i stævne i princippet. Derudover så har vi en mindre udstilling med Henrik Plov, som arbejder med både med grafik og med billeder skabt af metal. Sidst, men ikke mindst, så arbejder vi løbende på at skabe afhængighed med vores egne samlinger, som, så vi præsenterer både samlingens ældre del og selvfølgelig også hele nye verden. 2020 byder selvfølgelig også på en lang række forskellige samarbejder. Selvfølgelig med Museets Venneforening, som igen i år har en række spændende arrangementer på tapetet. Derudover arbejder på museet på en række publikationer, uden at nævne blandt andet andre end Lars Nørgaard i forhold til en publikation omkring samlingen og en publikation omkring Emil Westman her, som desværre døde alt for tidligt for nogle år tilbage. Vi siger således farvel til 2019, hvor vi nåede meget, og vi ser frem til et forhåbentlig så givet 2020. Og inden vi siger farvel, er der i den grad grund til at takke dem, der har været med til at skabe 2019. En meget, meget stor tak til mit personale, der igen har ydet en ekstraordinær indsats. Det er ikke mindre end 19 fonder, som har fundet det, vi arbejder med, interessant i årets løb. Og uden den hjælp havde vi ikke set sådan her ud. Jeg vil også rette en tak til vores venforening, som er med til at understøtte vores virksomhed. Uden denne støtte, så var vi ikke, hvad vi er, og vi ville heller ikke være det, som vi håber på at blive i 2020. ...2019 har selvfølgelig også budt på andre ting, som kunne være trukket frem. Men det her, jeg har fortalt jer, det var, hvad jeg valgte og ville fremhæve i dag fra et glimrende år på Horsens Konstruktion. Inden jeg siger rigtig godt nytår, så skal vi hilse på Lillebæk Kuenke Rasmussen igen. Lillebæk skabte en performance i forbindelse med udstillingsprojektet herfra, hvor vi står. Den blev uopført i forbindelse med åbningen i september, og i dag er den så blevet genopført igen. Jeg vil slutte med at sige rigtig godt nytår, og jeg håber at se rigtig mange af jer i løbet af 2020. Mennesket er ingen abekat, bestemt til at efterabe de andre dyr og siden sig selv til verdens ende. Jeg er ikke en abe. Jeg er ikke en hat. Jeg er ikke en hund. Jeg er ikke en mus. Jeg er ikke en elefant. Jeg er ikke en torsk. Jeg er ikke norsk. Jeg er ikke dansk. Jeg er ikke spansk. Jeg er ikke amerikansk. Jeg er ikke filippiner. Jeg er ikke en fransk mand. Jeg er ikke en mand. Jeg er ikke en kvinde. Jeg er ikke en dame. Jeg er ikke en pige. Jeg er ikke en luder. Jeg er ikke queer. Jeg er ikke Richard Gere. Jeg er ikke Jamie Oliver. Jeg er ikke Yoko Ono. Jeg er ikke Pablo Picasso. Jeg er ikke Frida Kahlo. Jeg er ikke Adrian Piper. Jeg er ikke en pipe. Jeg er ikke en kage. Jeg er ikke en maske. Jeg er ikke en taske. Jeg er ikke en landsby. Jeg er ikke en kirke. Hvordan ser du fremtiden for Horsens Kunstmuseum? Jamen, jeg ser fremtiden for Horsens Kunstmuseum på en rigtig lys måde. De går en stor fremtid i møde. Det, jeg tænkte på, det var, at da jeg hørte Claus' tale, at så længe vi fokuserer på kvaliteten frem for kvantiteten, så er jeg sikker på, at så er det er det rigtige spor at gå på, og så er jeg sikker på, at så er der også en fremtid for Horsens Kunstmuseum. Og så kan man sige, at han var også meget inde på det her omkring økonomien.
men så længe vi sætter kvaliteten i højsædet og ligesom, og det er de rigtig, rigtig dygtige til heroppe, så er jeg sikker på, så skal der også nok være fonde, der vil støtte de her ting fremadrettet også, ligesom de har været rigtig gode til at gøre indtil nu. Kan du forestille dig, at Horsens Kommune vil yde større tilskud til udstillinger og lignende? Jamen, man skal jo aldrig sige aldrig, men altså lige nu, der har vi jo, vi har været inde i den her periode, hvor vi har jo effektiviseret hver eneste år med 0,5% på alle områder i hele kommunen jo. Og der ved jeg, der er kunstprojektet jo også blevet ramt jo, men altså, vi skal jo aldrig sige aldrig, men som det er lige nu, så kan jeg umiddelbart ikke lige se, at der er flere midler på nuværende tidspunkt. Man kan sige, at vi investerer jo sådan, hvad kan man sige, lidt mere pletvis ind over kulturen jo. Og der kan du sige, nu for eksempel Vitus Bering, har vi nedsat Vitus Bering-komiteen, hvor der ligesom bliver puttet nogle penge i den del af kulturen. Så jeg vil sige, generelt set investerer vi rigtig, rigtig meget i kulturen i Horsens. Og det er kunstmuseet jo en del af jo. Så på den måde er det jo også nogle ting, der kommer efter at, det. Det vil sige, at du egentlig mener, at det er vigtigt, at en by af Horsens størrelse har et kunstmuseum. Altså, det er meget vigtigt for Horsens Kommune, hele kommunen, men selvfølgelig også for byen, at vi har et kunstmuseet. Og vi har faktisk et rigtig, rigtig godt kunstmuseet. Også hvis du går ud over landegrænserne, også, der er det jo meget anerkendt Horsens Kunstmuseet. Og det er selvfølgelig noget, det, vi skal fokusere på fremadrettet også. Selvfølgelig skal vi det.